Så skal vi lige have givet dig en masse penge her. Jeg tænker, vi kan lige prøve en ting af først. Hvad er det for noget? Jamen det er jo netop det der med, om når du så er associate med mig, hvor jeg er CEO, når jeg så sælger noget fra en lagerbygning, om du så får del i de penge. Det skal vi lige have testet. Ja. Okay. Oh. Du siger bare til, når jeg skal boss på slide, ja. Nå, bare godt nu. Ringer bare til alle sammen, så ser jeg, hvem der svarer først. Jeg får lige fat i en helikopter til os. Så du flyver hen til en af varehusene? Ja, vi er lige nødt til at teste, for jeg kan se, den her, den havde jeg nogle 170.000 i. Wow. Det var sådan, hvis du skulle have lidt ud af det. Men det må vi lige se. Ja, man overhovedet får noget. Det kunne være lidt cool. Hård landing. Ah, det er okay. Er de okay? Er de okay? Er de okay, Annie? Kan du huske den sang? Annie, er you okay? Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Are you okay? Are you okay? This sale may require two delivery vehicles. Ensure you have hired at least one associate prior to launching this mission. Så nu skal vi hen og aflevere alt det her. Vi tager en hver. Vi tager en lastbil hver. Nå, der. Og ja. Og bare rolig. Nej, det har jeg sgu ikke fået gjort ved dem her endnu. Shit. Nå, det er sgu lige meget. Jo, det er der. Jeg har smidt turbo i de her lastbiler her. Okay, det, hvor skal vi hen? Jeg har ikke noget waypoint. Det skal du også finde. Vi har nogen 20 minutter til at komme derhen. Jamen, hvor er det henne? Hvor fanden skal lortet hen? Åh! Gå på din telefon. Der skulle være en app. Ved den er kommet en app nu. Ja. Nå, så viser så den bare simpelthen. Følge. Ja. Okay. Altså, ja, kan jeg bare køre efter dig? Ja, jeg tror, det er samme sted. Og ja, der sidder jo turbo i lastbilerne, så du kommer til at køre hurtigt. Ja, prøv i hvert fald bare at køre med dig. Det ser meget rigtigt ud indtil videre i hvert fald. Fuck man, det er nogle syge lastbiler. Ja, jeg har opgraderet alt. Sådan så turbo og sådan noget der, det skulle være ordentligt. Mm. Nej! Kom og lastbil lige head-on. Du kører stadig ikke på det samme niveau. Du har ikke kørt op eller ned. Jeg kører ned, holder til venstre derhenne. Hvor fanden er du kørt hen nu? Skal jeg vente på dig? Nå, men nu er du bag ved mig. Hmm. Er det fordi, man skal sætte det et eller andet sted hen? Ja, vi skal aflevere det. Du er dernede nu. Jeg tager chancen at køre det samme sted hen, som du er. Kom nu! Ja, det er her. Fedt, man. Så det er forskelligt hver eneste gang. Sådan, sold. 193.000 fik jeg. Fik du ikke noget? Jo, jeg fik 5,5. Wow. Han kom lidt for tæt på. Lad os se, om jeg kan sende nogle penge til dig, så. Det kan jeg ikke. Ej, hvor trist, man. Åh! Så får du også bonusser for, hvor mange modstandere, der er med i spil. Nå, nu ved undskyld ham, når jeg slog ihjel. Undskyld. Yasin Sej 2500, han er crew-medlem. Nå. Sorry. Men sagde du kun fik 5.000? Ja, 5,5. Jeg har et andet varehus, der er last for sin værdi over 1 million. Kan vi lige first person her? Ej, prøv lige at se det wooden panel. Ja, lige præcis. Hov, jeg glemte da sådan set lige at få lavet en ting på den her. Nummerplade. Ja, lige præcis. Ja. GDK. Ja, yes, det er så fedt. Jeg har valgt det med sort baggrund. Jamen, det kan man også. Man kan lave med blå og sådan noget der. Prøv lige at se en gang. Så, nu kan du blive CEO, så vi kan komme til at give dig lidt penge jo. Og hvordan kommer man om til din... Det er lige her. Stop. jo, altså jeg tror faktisk, man laver flere penge ved at spille heist. Men alligevel, det er spændende og nyt, det her. Prøv lige at se, GDK. Nice. Du valgte den her. I tre. Ja, det er fordi, det er billigst. Skal jeg ikke bare købe sådan 2 crates? Jo, bare gør det. Jeg går ud fra, at vi tager min bil, så. Det tror jeg. Altså, jeg ved ikke lige, okay, hvem han er, ham der. Han tager så bare ind. Det kan godt være egentlig 2 sekunder. Jeg gør lige sådan her, fordi han skal ikke vide, hvor vi skal hen af. Hvad gør du nu? Smider ham ud? Ja, jeg vidste, han skød.
fucking svin, mand. Nej, han har nakket min bil, den idiot. Er du på vej hen for at hente det der? Ja, det er jeg. Godt. The special cargo is in one of the vehicles. Get close to each vehicle. Åh, jeg har fundet den. Har du fundet den? Ja, jeg har fundet den. For helvede, mand. Lad nu være. Han er det irriterende. Ja, han er. Sådan, så fik jeg ham. Du gjorde det? Yes. Skal jeg lige prøve at se, hvad jeg kan gøre med det? Det er jo ikke. Jamen, det er noget med, hvis du er i højhuset, ham der har det. Nej, sådan, vi ved det godt, vi har prøvet det. Men jeg har bare ikke selv prøvet det. Altså, vi sad vi sad hele... Jeg tænkte, man skulle finde nogle varer, og så fragte hen til det der ting med dagen, ikke? Jamen, det sker man også. Vi sad og spilte det i et par 7 timer, tror jeg, i forgårs. Altså, jeg siger bare, når du er inde, Søren. Okay. Men er og du er der. Der er gang i Simon. Ja. Er du, går du i gang med en ny en, Steffen? Jeg skulle lige invitere. Jamen, jeg skulle lige invitere dig, Søren. Kom, Søren. Ud af min butik. Jeg ved, hvem rejste op. Hvor skal vi hen af? Vi skal videre. Vi skal hen og... Er du sådan nogle ting. Gået ned af, eller hvor er du hen? Ja, ned. Hvor er du hen, Joachim? Jeg har henne, eller hvad? Fordi du ved, hvor det er henne, eller hvad? Ja. Fedt. Så vi skal jo egentlig bare op til... til lagerhuset. Hvem fanden det, der står foran dig? Jamen, det er ham, der dræber os hele tiden, så jeg tror, jeg bliver her. Hvorfor det? Vi bliver så, her. Ellers så går han efter Joachim. Hvad for en farve skal vi hen til? Hvilken farve? Hvad mener du? Vi skal hen til grøn, eller hvad? Ja. Går du også efter de andre? Det ved jeg ikke. Jeg tror, Jokke, han har en. Ja, jeg har en. Jeg prøver at holde dem hen, fordi der er en anden en herovre. Nå. Nej, så ved jeg. Nå. Så der er en rød en hernede. Og der er en ved Junk, og han har også en. Ja. Men ham den anden herovre, han er ved at... I går efter ham den røde. I kører bare herop til mig. Og så står der en anden idiot her. Ja, bare kør forbi ham. Kør forbi ham. Nå, må jeg ikke skyde ham? Nej, det er lige meget. Okay. Der er en her. Skal vi have dig med? Det er Junker. Ja, så samler jeg lige mig op her. Nej. Tak for det, gutter. Skal hvem køre? Er det en person eller hvad? Det gør Steffen. Ja. Han har taget vores... Han så går du bare hen over den. Kør hen over den, kør hen over den. Ej, jeg skal jo ikke sætte mig ind. Nå, okay. Så er sådan, der kører. Åh, nej. Så han kører efter den gule streg. Den gule streg, ikke bare ude i ubevidstheden. Så du har kørt i den forkerte... Er det? Plane. Arh, det var en fejl. Ja, sådan kan... Sådan, stop. Jeg kører. Sådan, lad ham... Sådan, kom nu. De kan dræbe os. Stop, sådan. Sæt dig ind, Søren. Jeg sidder bare og hører på Simon, der snakker med sig selv. Så snakker med mig. Han siger faktisk bare Søren hele tiden. Søren! Hvor mange lagerrum kan man have? 5. Hvor mange tror du, jeg har, Søren? 5. Ja. Se, hvad har vi så? Vi har nogle computerting, og nogle computerting, og en kasse. Uha, en vigtig kasse. Steffen, gå herover. Så har vi noget maling. Masser af maling herover. Man kan opgradere det ting her, hvis der er for eksempel til den lastbil, jeg havde før, hvor der var turbo i. Men jeg kan ikke huske, hvad det koster. Ja. Ej, det koster alt for meget. Gør det. Men hvad med herhen ved computeren? Det er der, hvor du kan sælge. Skal jeg gøre det allerede? Eller bare vente? Du skal vente. Du tror, du får mere ud af det, så. Deliver the trailer. Hvad for en trailer? Okay. Hvor? Vi ser en bil. Bil. Har du taget min bil? Bil. Jeg tror, jeg lukker den til at køre ned for at hente min egen Steffen. Ej. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg laver. Jeg skal hen til en lastbil, tror jeg, det er. OK. Go to cop. For helvede, jeg kører altid galt. Simon! Ja. Simon er der.
Jo, jeg har allerede taget, du skal bare tilbage med den. Nå, okay. Ej, det er godt nok, Jokke. Det må du sgu også gerne. Vil du gerne have den? Jeg kan køre hen til med den. Nej. I kommer ikke engang og hjælper mig eller noget som helst. Jeg kører med den, jeg kører ikke. Med den gule streg. Jeg kører efter Steffen. Simon! Hej Joachim. Hej Steffen. Du skal jo ikke skyde den. Så bare dæk. Ej, så. Vi er enige hinanden. Hvad er Søren? Det er Søren, der kørte ind i mig. Nej. Wow. Steffen, du kører ind foran mig. Jeg har lige fået 6.000 for at være associate. Jeg tror, man får flere penge, jo flere gange man gør det her. Så er det næsten lige for, jeg bare skal være. Så er det næsten lige for, at det er nemmere, at jeg er CEO. Ja, det koster jo Steffen. Han får ikke nogen penge lige nu. Nej, det er det. Han får ikke nogen, før vi det koster ham kun penge nu. Penge, hvad er det for noget? Det er bare noget, man tager røv i. Det er det. Så? Ej, jeg fik 21.000. Jamen, så prøv at se. Jeg fik ikke ret meget, tror jeg ikke, jeg gør. Fik nogen penge, måske. Hvor meget fik du, Steffen? 21.000. Jeg fik 23. Det var det dig, der startede. Så du skal ikke lige komme ned. Wow. Vi har fået besøg. Skal jeg sætte mig lov for?